USA har i mange år været verdens førende land i næsten alt. Lige fra økonomi til politik til deres skolesystem. Men inden for de seneste 3 årtier har Kina steget så meget vækst, at de lige ved indhente de stolte amerikanere. Kinas økonomi er nemlig fordoblet hver 8. år. I dag går et gennemsnitligt kinesisk barn i skole i 8 timer. Derefter studerer de yderligere i flere timer på blandt andet ekstra lektier, musik eller idræt. Kinesiske forældre har næsten kun ét mål i livet, og det er at få deres barn uddannet. Men det kræver, at de er de bedste af de bedste. For i et land som Kina, hvor befolkningstallet er så stort, er det vigtigt at skille sig ud. Modsat til Amerika, hvor børnene desværre er ved at hakke bagud vedrørende skole og indlæring. De amerikanske børn er nemlig blevet dovne og ukoncentrerede. Forskeren Mark Bauerlein mener det på grund af de nye sociale medier over internettet, der har overtaget børnenes interesse. En amerikansk skoleelev går i skole cirka 6 timer. Derefter laver de lektier, de har for, og sætter sig foran computeren. Ingen ekstra timer eller linje. Det er kun noget, de kinesiske forældre prioriterer. I Kina har regeringen nedlagt fag som samfundsfag og psykologi. Fag, hvor det er vigtigt at tænke selv. Kinesiske elever har så derfor ikke mulighed for at bringe deres egen mening med ind i klasselokalet. I USA er det vigtigt, at eleverne selv får lov til at ytre sig, og det sker oftest i klasselokalet. I USA er samarbejde en stor del af indlæring, og i alle timer er der en eller anden form for samarbejde. Det er noget, der næsten aldrig optræder i kinesiske skoler. Så selvom Kina er stærk på de indlærte faciliteter, vil de aldrig kunne indhente amerikanernes sociale færdigheder, medmindre de løsner de stramme regler.